Her i Jyske Bank Helsingør på IL Tvedesvej startede Jyske Bank tilbage i 2008 og 9 ved hjælp af Nikolaj Hansen og Jeanette Kofod Hansen et kæmpe bedrageri imod min virksomhed. Jyske Bank, de fortalte mig, at jeg havde lånt nogle penge, som jeg sådan set aldrig har lånt, og så har de sådan set taget renter af de penge i snart 15 år. Tilbage i 2008, hvor at Jyske Bank har påstået, at jeg skulle have lånt 4.328.000, starter Jyske Bank med at hæve penge for dette lån ved en rentebytte. Altså en renteswap, hvor man skulle sikre renten på det bagvedliggende lån. Det bagvedliggende lån, det har bare aldrig eksisteret. Men det hindrede ikke Nikolaj Hansen i at skrive en mail, hvor han påstod, at jeg havde det her lån og havde rentebyttet det med Jyske Bank. Nikolaj Hansen skrev så senere i 2012 en mail, hvor der stod, at jeg havde omlagt det lån. Problemet er, at der bare aldrig været noget lån. Jyske Bank, de er fuld af løgn. Jyske Bank, de lyver. Jyske Bank lyver og laver bedrageri. Og Jyske Bank laver dokumentfalsk. Når jeg nu siger, at Jyske Bank laver dokumentfalsk, så har jeg selvfølgelig dokumentation for det. Og hvis Jyske Bank ikke har lavet dokumentation for falsk, og ikke har lavet bedrageri, jamen så kan I jo føre en jurasag. Jeg har sådan set skrevet til jer mange gange, at hvis I ikke har lavet noget af det, jeg skriver på mine biler, og dem har jeg efterhånden et par stykker af, og der skal nok komme flere, for jeg skal nok købe en eller to mere, og så parkerer jeg dem fast rundt omkring i byen. Og lige nu, der står der jo allerede en inde på Gammel Kongevej, inde på Frederiksberg, hvor jeg har... Ja, der har han stået over 14 dage nu. Der er ikke nogen reaktion fra Jyske Bank. Men I er jo altså lidt dumme, for det går ud over jeres omdømme. Men I er kriminelle, og hvis Jyske Bank ikke er kriminelle, så fører en jurasag. Kan I have det rigtig godt. God weekend.